God eftermiddag. Jamen, så er vi sådan set ved at være klar. Nu mangler vi bare Johnny, og da det er mors dag i dag, så har han jo travlt. Så jeg tænkte på, kunne vi ikke alle sammen råbe John? Skal vi prøve? Johnny! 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 Nå, men ham kan I så opleve i aften nede på Ølgod, hvis jeg har lyst til det. Hej, det godt! Lad os få noget musik, vi kører!